Så er vi sgu på den igen. Det seneste stykke tid, der er kommet rigtig, rigtig mange nye til her på kanalen. Det er nærmest kun grundet upload og collabet med Morten og Tine. Der er i hvert fald kommet mange nye til, at få mange nye følgere, og derfor tænkte jeg ligesom, for vi ligesom kan... Born them. Så vil jeg lave en Q&A. How dare you? Ja. Men inden du går ud af den, så vil jeg lige sige, at der er altså nogle juicy spørgsmål her, så dem vil du altså ikke kunne glip af. Du kan ikke bare lave en Q&A. Så hvis vi starter med det første spørgsmål. Har du en kæreste? Og nej, det har jeg ikke. Så hvis du sidder derude og rigtig godt kunne tænke dig det, så er mit nummer 27. Var det sjovt at være med i Upload? Altså det her er et spørgsmål, som mange personligt har spurgt mig om, mange af mine venner. Det har været super fedt at være med i Upload, og på den her måde har kunne udfordre sig selv ved at skulle lave de her videoer hver uge. Hele tiden skulle være på og finde nye idéer, og så have den her deadline, hvor du skulle levere indenfor. Og så også have sådan to kæmpe YouTubere, som skulle vurdere en. Og alt det, man har lært. Og så har jeg også fået lidt ud af det i form af følgere, men det er jo selvfølgelig ikke det, det går ud på. Kun lidt. Bare lidt. Kommer der andre collabs med andre YouTubere, for eksempel nogle af de andre deltagere for Upload? Og det kan jeg faktisk ikke svare på lige nu. Altså, jeg tænker faktisk godt, det kunne være fedt. Der er nogen, blandt andet Alexander og Riesmann, Mathias hedder han, som jeg synes, der laver noget meget, meget fedt content. Godt kunne tænke mig måske at lave en video med dem i fremtiden. Jeg kan ikke svare på det nu, men det kunne sagtens være. Hvis det nu skulle blive til noget, så skal jeg nok lige holde det opdateret. Hvor gammel er du, og har du en kæreste? Hvorfor er det folk spørger om sådan her? Jeg er 14 år gammel, nu når jeg optager den her video. Jeg bliver 15 den 27. oktober. Så når du ser den her, så er jeg måske blevet 15, det ved jeg ikke helt. Og nej, jeg har ikke en kæreste. Kommer der ikke snart face reveal? Hvor bor du hen i landet? Jeg kommer fra Jylland. Se. Seriøst. Ja. Ja. Hvad er din snap? Fortnite Dance Battle part 2. 100% Jakob. Du kommer bare, så skal vi have filmet den der part 2. Er din søs... Nej, min søster, hun er ikke single. Nej. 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 Hvor høj er du? Det er faktisk et meget interessant spørgsmål, som jeg får meget tit. Jeg er 167 cm, sidst jeg målte mig. Så jeg er ikke specielt høj, altså af forhold til min alder. Men prøv at høre, det skal nok komme, ikke? Se, om 2 år, så er jeg 2,40 meter, altså. Og hvis jeg så tager det sidste spørgsmål nu, det her det lyder. Har du fået mange følgere, efter du har været med i Upload? Altså, den er lidt svær at sige, eller i hvert fald svær at svare på, fordi efter jeg har været med i Upload, og programmet det var kommet ud, så jo, jeg har fået flere følgere. Det er også vokset. Jeg har vokset betydeligt meget mere, end jeg gjorde før. Jeg kan godt, hvis jeg skal være 100% ærlig, og det vil jeg gerne være over for jer, så havde jeg nok forventet eller håbet på, er det nok bedre at bruge, håbet på at kunne få nogle flere følgere. Men altså, så længe at jeg har haft den her oplevelse og ligesom har lært så meget, så er jeg lidt ligeglad med de følgere, jeg har fået, fordi jeg ved, det skal nok komme en eller anden dag, så længe at man ligesom godt kan lide det, man laver. Og det kan jeg. Jeg har fået nogle nye følgere, og efter det her collab med Morten og Tine, der er godt nok også kommet mange igen. Jeg lige nu der filmer jeg det, lige præcis 24 timer efter, at jeg lagde collabet op, og videoen, hvis jeg lige går ind og kigger. Og videoen den har rundet de 8.000 visninger på 24 timer. Det er jo sindssygt. Hvis du tænker på min mest sete video før, den er på 4.500 visninger på snart 4 år. I hvert fald, det her det var lige nogle af de spørgsmål, jeg havde fået på fra min Instagram story. Så hvis du næste gang, jeg skal lave en Q&A, godt kunne tænke dig at være med i videoen, så gå ind og følg min Instagram. I hvert fald, tusind tak til jer, der stillede spørgsmålene, og tusind tak til dig derude, som gad at se med på den her video. Det betyder meget for mig. Hvis du nød den, så gå ned og smid et like, altså, bare gør det, hvorfor ikke? Og også tryk på den der subscribe-knap, bare gennemsmadre den. Og tryk på klokken, fordi så misser du ikke den eneste video. Og det ville da være fantastisk, ved det ikke? Men i hvert fald, så så ses vi bare i næste video. See you. Better, yeah, bitch, bro. So, yeah.